Og så skal vi til NGO Forum 95, og centerleder for Forskningscenter for Livskvalitet, læge Søren Ventegodt, er kendt for sine meget markante synspunkter. Hvor lang tid har planeten tilbage? Hvor lang tid har vores civilisation tilbage, hvis vi fortsætter med at leve, ligesom vi gør i øjeblikket? Hver 20. år bliver antallet af mennesker fordoblet. Hver 20. år bliver de frodige grønne arealer på jorden halveret. Hvor mange gange kan vi fordoble og halvere? Vi kan godt gøre det én gang mere. Det er jeg sikker på. Det bliver hårdt. Mange milliarder mennesker dør af sult. Men vi kan gøre det. Vi kan også gøre det 2 gange til. Ja. Tik, tik, tik. Tiden går. 40 år. Men vi kan ikke gøre det 3 gange til. Og det vil sige, vi kan sige, at planeten har cirka 50 år tilbage, hvis vi fortsætter, som vi har gjort hidtil. En handlingsplan for verdens fremtid indebærer, at vi udvikler vores forståelse af livet, vores åndelige forståelse og vores teknologi. Vores teknologi, så den bliver gratis, næsten gratis, så vi kan stille den til rådighed for alle mennesker på jorden, så den ikke forurener, så den bliver energibillig. Der er ingen tvivl om, at vi kan udvikle vores teknologi ufattelig meget videre. Og der er ingen tvivl om, at på et tidspunkt, så bliver teknologi næsten gratis, fordi at vi har maskiner, der laver maskiner, der laver maskiner, der laver maskiner. Det er bare et spørgsmål om tid. Der er ingen tvivl om, at vores ånd og vores menneske udvikler os. Det er bare et spørgsmål om tid, før vi er i stand til at få kulturen til at hænge sammen, og for at styre befolkningsalder og de der ting. Problemet er, at tiden er ved at løbe fra os. Sådan som det foregår i øjeblikket, den nationale og den internationale forskning, er slet ikke målrettet, er slet ikke fokuseret. Der er milliarder af IQ fra IF's store forskningsfonde, der strømmer ud i projekter, der ingenting flytter. Det internationale samfund, der er styrtende rent, spilder tiden, spilder midlerne. Det står altid ikke godt til.